Hej, jeg er Simon Sørensen, og det her er Kollisionskurser. I dag skal vi snakke om en af de mest efterspurgte emner nogensinde. Aarhus historie. Aarhus er placeret på Jyllands østkyst. I dag er Aarhus Danmarks næststørste by, 320.000 indbyggere, kunst og kultur i verdensklasse. Men lad os tage det helt tilbage, hvor det startede. Arkeologiske fund viser, at Aarhus, eller dengang Aros, blev grundlagt engang i 700-tallet, lige før vikingetiden, som starter i år 800. Aarhus er geografisk placeret der, hvor den ligger, på grund af åen. Aarhus Å havde tilbage i tiden to udmundinger i havet. Den delte sig nogle 100 meter fra kysten og dannede på den måde en lille ø, som var både nem at komme til og som fungerede som et godt forsvarsværk mod fjendtligsindede mennesker. Åen dannede også et sikker havn for skibene, så de store bølger fra Kattegat ikke kom ind og overvældede dem. Aros, som byen hed, fik også sit navn fra åen. Aros betyder nemlig åens udmunding på oldnordisk. Kom den gamle 936-958 fik opført en vold ude på øen hele vejen rundt om byen. Grunden til, at han gjorde det, var for at beskytte sin betydningsfulde handelsby imod troende saksere. Volden blev senere udvidet af hans søn, Harald Blåtand, både i højde og bredde. Grundet volden fungerede Aarhus nu som en by, der var sikre mod angreb, end man ellers var tilbage i tiden. Byens boliger og værksteder lå inden for byens mure ude på øen, mens markerne var placeret rundt om byen, så folk kunne tage ud og arbejde i dagstimerne, og der ellers sove hjemme sikkert om natten. Aarhus levede som en handelsby i vikingetiden. Man antager, at Danmark og Aarhus har levet af at eksportere tømmer og kvæg til andre lande og rundt omkring i landet, så man har ikke rigtig arkeologiske fund, der understøtter præcis, hvad der er blevet handlet med. Den danske litteraturhistorie stammer helt tilbage til vikingetiden. Litteraturen dengang handlede mest om slægt og konflikter mellem slægter og individer. Derudover var der også mange historier om nordiske guder. Et eksempel på en historie om slægt er digtet Sønnetabet, som handler om Ejgil, der mister begge sine sønner. Det lyder blandt andet: min anden søn er sygdom helt sort. Altså er hans søn død på grund af en sygdom, og efterfølgende fortæller han om, at der ikke er nogen til at lede slægten videre. Det fortæller noget om, at i vikingetiden handlede det om slægt og om at føre livet videre for sig selv. Allerede omkring år 950 lader Harald Blåtand sig døbe af munken Popo og konverterer dermed til den kristne tro. Det bider sig dog ikke fast i danskerne, der først cirka 100 år senere reelt bliver et kristent land, hvilket bringer os videre til vores næste tidsperiode i Aarhus' historie, middelalderen. Middelalderen er en periode præget af kongelige mænd, der dræber hinanden for kronen, af konflikter med Norge og Sverige, og i høj grad af religion. Op igennem middelalderen handler teksterne i litteraturen meget om det samme som i vikingetiden. Nu bare med Gud og Jesus i stedet for de nordiske guder, og meget mere idyl og kærlighed i stedet for død og rædsel. Det kommer blandt andet til udtryk i folkevisen Ridderens Runeslag. Den handler om herr Peder og herr Olof, der begge to gerne vil score Kirsten. Her er det herr Olof, der møder Kirsten. Velkommen, lyder Kirsten, aller kæreste min. Hvor har du været om nattetid? Kærlighed har spillet en større rolle i middelalderen, end den gjorde tidligere i vikingetiden. I forbindelse med, at Svend Estridsen omstrukturerer den danske kirke omkring år 1060, blev Aarhus et af landets 8 stifter. Den første reelt fungerende biskop blev udnævnt. Biskoppen Christian, som han hed, gik i gang med at bygge en domkirke af sten uden for de daværende byvolde, der var bygget af Gom den Gamle og Harald Blåtand. Domkirken blev bygget det sted, hvor Vor Frue Kirke nu ligger i dag. Man kan stadig den dag i dag gå ned i den gamle krypt fra den oprindelige domkirke, som er Nordens ældst bevarede kirke. Omkring 1180-1200 påbegyndes byggeriet af en ny domkirke, som den er grundsten for den domkirke, vi stadig kender i dag. Byggeriet foregår inden for voldens mure og står færdig omkring år 1300. Aarhus voksede betragteligt meget i løbet af middelalderen, både nord og syd for åen. Det var bispesædets betydning og igen Aarhus' fantastisk geografiske placering, der gjorde denne vækst mulig. Havnen havde ligesom i vikingetiden en stor rolle, men begyndte at handle med Norge og Tyskland. Aarhus voksede sig på den måde til en af Danmarks vigtigste og mest velhavende byer. Aarhus blev i 1441 udnævnt til købstad. Det gav byen nogle privilegier og mulighed for at udvikle sig. I 1536 gik Danmark fra katolicisme til protestantisme. Dette gjorde alt, at universiteter og sygehuse nu hørte under kongen i stedet for kirken. Indbyggertallet i Aarhus nåede nu op på omkring 5.000 i 1570'erne. Frederik den anden var kongen, og hans far, Christian den 3., havde vundet grevens fejde. Nu ejede Danmark både Skåne, Halland, Blekinge, Gotland, Øsel, Norge, Færøerne, Island og Grønland. Frederik den anden søn, Christian den 4., blev konge i 1599. Han gik ind i en lang række krige i løbet af hans tid som konge, mistede Danmark meget land. Vi mistede vores flåde og tabte mange krige. Befolkningsudviklingen stoppede herefter midlertidigt, men Aarhus' velstand fortsatte.
I 1766 blev Christian den 7. kongen. Han var sindssyg, og hans livlæge Struensee fik indført en lang række love i 1770. Det kaldte blandt andet ytringsfrihed, trykkefrihed, og censuren blev afskaffet. Mange år senere, i 1814, afstod Danmark Norge på grund af nederlag i Napoleonskrigene. Og dermed mistede Danmark også deres ret til at handle med en lang række lande. I løbet af købstadsperioden var der tre overordnede litterære perioder. Den første af disse var renæssancen, med fokus på videnskab og humanisme. Og som opfølger til den kom barokken, som handlede om det sanselige og overdådige og om følelser. I barokken var Thomas Kingo en meget fremtrædende dansk forfatter. I hans digt Ked af verden og kir af himlen står der blandt andet: Min lyst og min fryd forfriskes ved engles basuner og lyd. Her fortæller han både om hans følelser og om sanseligt, altså lyden fra engle basuner. I hans brev til kong Christian den 5. skriver Kingo meget overdådigt og hylder blandt andet kongen. Det lyder blandt andet sådan her: Hans nåde er så stor, så mild hans hjerterod. Han har lovet hjælp. Han er så ejegod. Efter barokken kom opløsningstiden, hvor fokus løb på fornuften og logikken. I 1790 skrev P.A. Heilberg blandt andet digtet Selskabssang, som et digt, der prøvede at tale til magthavernes fornuft og logik. Han skriver blandt andet: Lighed blandt mennesker drive vi på. Her prøver han at forklare, at alle logisk set er lige. Efter oplysningstiden kommer vi så til romantikken, som er noget helt andet end logik og fornuft. Nu handlede det igen om følelser og det poetiske. H.C. Andersen er en af de kendteste forfattere fra denne tid. Han skrev mange romantiske eventyr. Et af dem var Klokken, som blandt andet lyder sådan: Alt smeltede sammen i glødende farver. Skoven sang og havet sang, og hans hjerte sang med. Den hele natur var en stor hellig kirke. Hej der. Jeg tror, vi er nået til industrialiseringen. Industrialiseringen begyndte i England i slutningen af 1700-tallet, men kom først omkring 1840-50 stykker til Danmark. I slutningen af 1840 blev kysthavnen i Aarhus etableret. Det gjorde handel over lange afstand muligt, hvilket ledte til store indkomster. Og det er her, vi går ind i industrialiseringen i Aarhus. På grund af udvidet handelsmuligheder blev Aarhus hurtigt Danmarks anden største by. Omkring 1870 nåede vi det moderne gennembrud, hvor der til forskel fra romantikken nu var fokus på mennesket og dets arv og miljø. Georg Brandes skrev meget i denne periode om mennesket og om kunst og kultur. Han debatterede meget og beklagede sig. Han skriver: Kombinationen af forskellige årsager har bevirket, at vores kultur i ringere grad end de større har arbejdet i fremskridtets tjeneste. Henrik Pontoppidan var også meget fremtrædende i det moderne gennembrud. Alle hans tekster har et budskab. Blandt andet slutter hans fortælling Ørneflugt sådan: Og det hjælper alligevel ikke, at man har ligget i et ørneæg, når man er vokset op i Andegården. Senere i 1800-tallet var Aarhus præget af industrialisme. De tre vigtigste fabrikker var i tiden Elviras Mindes chokoladefabrik, Frichs maskinfabrik, som producerede lokomotivdele til jernbaneproduktionen, jernbaneindustrien i Vestjylland. Også Otto Mønsteds margarinefabrik, som producerede margarine, havde stor indflydelse på Aarhus' udvikling. Da der blev stort behov for arbejdskraft, flyttede mange mennesker fra landet ind til byen. Og befolkningstallet steg i Aarhus fra ca. 7.000 indbyggere i 1840 til 15.000 indbyggere i 1870. Og i 1900 oversteg befolkningstallet 50.000. Det var en kæmpe tilvækst på over 700% på blot 60 år. Da flere og flere mennesker boede i Aarhus, voksede byen også meget. Efterhånden som nye kvarterer og flere etagers bygninger voksede rundt om centrum. I 1880 begyndte kommunen og overklassen på prestigeprojekter i byen for at fremvise byens modernisering og fremgang. Det er bygninger som Aarhus Teater, Katedralskolen og Toldboden. Den sidste litterære historiske periode, vi har med, er det folkelige gennembrud. Her var der fokus på bønder og arbejdere. Johannes V. Jensen skrev meget om storbyen i starten af 1900-tallet. Sådan lyder det blandt andet i hans tekst Maskinerne. Nu går de forfærdelige kræfter gennem alle kovertråde under jorden og over tagene. Det har været en kæmpe omvæltning for menneskerne i industrialiseringen med alle de nye maskiner, der var kommet til. Og det er så her i starten af 1900-tallet, at vi slipper Aarhus for denne gang. I dag på kollisionskursus har du lært om Aarhus. I vikingetiden var det en lille by på en ø med volde, som handlede og plyndrede rundt omkring sig.
I middelalderen blev vi kristne og byggede domkirker til den helt store guldmedalje. I købstadsbyen omkring 1400-1850, der voksede vi og blev en handelsby af store dimensioner. Til sidst har vi industrialiseringen, hvor Aarhus virkelig boomede igennem med fabrikker og andre ting til udvidelse. Mit navn er Simon Sørensen, og vi ses næste gang. Det giver ingen mening ind i mit hoved.